Hej, vi er Mikkel og Esben fra Tiny Wolf. Vi arbejder med at gøre livet lettere for børn med astma. Vi sidder lige nu her ved Tartine Factory og lige samler op på dagens events. Ja. Hvad har vi lavet i dag, Esben? Jamen, vi har egentlig været inde og set Okobo, som arbejder med at lave motion capture i en rimelig revolutionær suit, som vi så har lavet en platform til. Og så hørte vi lige deres CEO, Jakob, fortælle om deres historie, og hvordan de har prøvet at rejse kapital herover. Og livet i Bay Area. Ja, præcis. Og hammerende interessant. Ja. Vi kan lige kigge lidt indenfor her, hvor vi sidder. Hvad har vi ellers lavet? Så har vi været med Bay Angels i dag, som også gav virkelig meget insight til, hvordan man starter hele funding-processen herover og får også lidt tæsk på den approach, man tror, man skal tage. Der er nogle ting, der skal cleanes op der. Ellers så har ugen indtil været virkelig, virkelig lærerig. Super lærerig. Vi har 3 måneders arbejde, der venter, når snart vi kommer hjem, som bare med at sharpen virksomheden. Og virkelig tage de råd, vi har til os, at vi har fået til os. Ja, sådan virkelig steep learning curve. Ja, meget. Ja. Okay, checking out.